Velkommen til den her demonstration af, hvordan forbindelsen eller integrationen mellem IPVision, telefonsystemet og SuperOffice fungerer. Hvis man starter med at ringe ind til telefonen, så ringer telefonen. Og hvis man sidder og arbejder i SuperOffice, så sker der ikke noget her. Men hvis man tager telefonen, så kommer der en skærm frem, hvor man så kan se her, hvem der ringer ind, og man kan se klipsen på SuperOffice, så kan man jo skrive, hvad man skal sige, når en kunde tager telefonen. Og hvis man så skal have brug for at finde noget information i SuperOffice om kunden, så klikker man her på SuperOffice, og så hopper den over på den kunde, der ringer ind, og man kan gå ned og se, hvad er det for en kontaktperson, der ringer ind. Det er mig, fra min mobiltelefon af, jeg ringer fra det nummer der af. Det kan man selvfølgelig også se herovre. Jeg kan se, hvilke aktiviteter selvfølgelig, så man lige kan danse et overblik over, hvad er vi i gang med kunden. Så kan man gøre det, man nu skal gøre. Hvis man så lægger på igen, og vil ringe til et andet nummer, jamen så kan man egentlig gå hen til vilkårligt nummer her i SuperOffice, og ringe her. Så kan man stå her, og så ringe. Så ringer telefonen ud, og når jeg tager den, så er forbindelsen skabt. Så begynder den at ringe, og så kan man automatisk ringe op på den måde. Den lægger jeg på igen. Så det er egentlig det går ud på. Hvis du er interesseret i at høre mere, er du velkommen til at ringe på 39 66 12 30, eller se mere på vores hjemmeside. Tak for nu.